Der var engang 10.000 små nisser. 4 af dem var ude en tur. Så de en dreng og en pige. Hvad er I for nogen? I er små nisser. Vi er små nisser. Vi kan godt lave os små på. Ja. Har du ikke engang opdaget, at du er lille? Skal jeg gøre dig lille for dig? Sådan der. Så er vi små. Ups, Ja, hvor skal vi hen? Vi skal op og flyve i kagen, må vi ikke nok? Ja. Jeg vil op og sidde her. Nu kom kagen. Jeg vil op og sidde heroppe på rensdyrens horn. Du kommer ned derfra. Nej, jeg vil deroppe, og så bliver det. Så sidder du deroppe. Pause. Jeg hopper ned. Au. Nej, vi falder ned. Au. Hvor stod vi ud af? Det var trullepunster. Jeg tager bare lige det trullepunster. Okay, jeg står helt herom bagpå. Ja, det er okay. Kom ned. Vi skal lige tilbage til sneen. Sådan der. Det var lidt koldt. Det var bedre her. Det var ikke så sjovt over i det der over i. Nå, men nu vil vi hjem. Farvel, små nisser. Gør os lige store. Tak. Ja. Vil du ikke blive store? Farvel, nu går jeg. Jeg går bare den her vej. Farvel. Jeg går bare den her vej. Hej, Rebecca. Hvad har I lavet ude så lang tid? Vi var ude og besøge nisser. Vej? Ja. Må jeg komme med? Ja, i morgen. Vi kan da godt gøre det i gang igen. Ja. Skal vi ikke lige invitere nisserne herover? Men hvordan kalder du på dem? Nisse. Disse. Kom her. Vi kommer. Ups. Ja, hej. Ja, det gør vi. Jeg kommer. Vi mangler den lille pige. Jeg kommer nu. Jeg kommer. Vi kommer altså lidt for sent. Undskyld. Hallo. Op på bordet, der står. Hallo. Der vil jeg stå. Farvel. Farvel. Var den god film?